Ja, vi sidder her på Parasco i København, og vi vil gerne interviewe Finn. Så nu vil jeg gerne give dig ordet, Finn. Okay, den tager vi så bare. Det er bare jo. Angrib. Det kommer an på, altså afhængig, det er altså... der er flere forskellige faser i, at man kan blive afhængig af ting. Man kan blive psykisk afhængig, så kan man blive fysisk afhængig. Og når jeg snakker om psykisk afhængig, så kan det jo være sådan, at når man går til fodboldkampe, hvis vi snakker om at ryge hash, der er jo flere forskellige former for stoffer. Ja. Hvis vi tager til hashen, så kan det være sådan, at man bruger hashen for at livet skal se lidt mere interessant. Det vil sige, at kigge på en fodboldkamp, og så bliver det fedt at se på fodboldkampen. Når man skal se en film i fjernsynet, så skal man ryge den fede, altså ryge hash, fordi så bliver filmen ligesom lidt bedre. Der kommer lidt mere kulør på den. Hvor afhængigheden kan komme ind, det er, når man så har prøvet det nogle gange, og så man sidder og ser en film igen uden at have røget hash, så er den skide kedelig, eller hvis man er sammen med kammerater, så føler man ikke, at man er på toppen, hvis ikke man har røget den fede. Og der begynder afhængigheden. Det vil sige, at så pludselig så bruger man et eller andet, men hvis jeg ryger den fede, så har jeg det skægge, og så kan jeg mere snakke med mennesker, eksempelvis. Og der er der jo så en afhængighed, fordi så bruger man en eller anden form for stimulans for at kunne begå sig i hverdagen. Og det vil jeg nok sige, det er den bedste definition på afhængighed, den psykiske afhængighed. At det er, at man kan begå sig i hverdagen. Man bruger et eller andet middel til at kunne være naturlig. Først så skal man, altså jeg forstår, hvad du siger med hensyn til besættelse. Skal man definere besættelse? Besættelse, det er som om man er blevet besat af en eller anden skæv ånd, et eller andet, der kommer et eller andet fra, og eksorcisten skal til for at uddrive onde ånder. Men vi kan da godt snakke i den terminologi, men altså sige besættelse og afhængighed, ikke? Altså man føler sig tvunget til at gøre noget igen og igen, og sådan er det netop med stoffer, fordi man får en eller anden illusion om, at hvad er det her skægt, og hvad er det her, det er fedt. Og det er jo klart, at når man har prøvet noget, der har været sjovt for en, så vil man jo gerne prøve det igen. Eller hvor man har taget noget, hvor man har nydt det, så vil man jo gerne prøve det igen. Man har fået det bedre. Og det er det, der gør, at man tager stofferne igen. Fordi alle mennesker, som jeg sagde før, man tager det for at få det bedre. Og hvis man føler, at man får det bedre i x antal tid, med de første oplevelser med hensyn til stoffer, jamen så er det derfor, man prøver dem igen. Og så også spændingen. Men det så simpelthen gør, når det er, at det så kommer ind i en fysisk og en psykisk afhængighed. Når man har taget det et vis antal gange, så kommer man ind i afhængighed, og så kan man så sige besættelse. Og det er så der virkelig problemerne begynder at komme, fordi så kan man ikke bare stoppe, når man vil. Fordi alle mennesker, de siger, når man starter på stoffer, det er, at jeg kommer aldrig til at blive afhængig. Men der er desværre en hel del mennesker, der bliver afhængige. Jamen, jeg var besat af stofferne. Besat. Afhængig. Jeps, jeg var besat af stofferne. Og det gjorde, at det eneste, jeg tænkte på i døgnets 24 timer, det var stoffer. Jeg havde ikke plads til kammeratskab, jeg havde ikke plads til at tænke på andre mennesker. Jeg havde ikke plads til at give kærlighed og varme, ægthed. Alle de her forskellige ting, som er livskvalitet, det havde jeg overhovedet ikke tid til. Det eneste, der var oppe i mit hoved, det var, hvornår får jeg min næste stof. Så det var absolut, hvad jeg besat. Finn, vi vil gerne sige tusind tak for, at du hjælper os med vores projekt. Det er vi virkelig glade for. Tusind tak. Altid, det var en fornøjelse. Ja, vi ser altid. Tak for det. Hej. Hej. Jeg må så sige, at nu snakkede Mathias mig for, det var, at jeg stillede op. Så vil jeg så sige, at jeg er glad for, at I har kontaktet mig for at lave det her. Jeg håber, at det jeg har sagt, at det er noget, der kan hjælpe og give jer noget og andre. Men så vil jeg bare lige sige, at jeg har altså også fået en hel del ud af det her. Fordi jeg kan se, at nogle af de spørgsmål, som I har stillet mig, dem har fået mig til at reflektere, at jeg vil
bruge det i min foredrag. Blandt andet eksempelvis med, hvor jeg kom ind på, gå ud og kigge på mennesker, der ryger, gå ud og kigge på mennesker, der tager stoffer, og se, om de ser lykkelige ud. Det var en refleksion, jeg gjorde, og det vil jeg bruge i min foredrag, at have de unge mennesker til selv at gå ud og se, om de mennesker virkelig er lykkelige, som tager stoffer. Så tak fordi I kontakter mig. Jeg har fået lige så meget ud af det, som jeg.